Nomineret i kategorien Årets innovative projekt er Det Mobile Fikserum. Det Mobile Fikserum er 2 ombyggede ambulancer, der er indrettet til, at der kan sidde 2 til 3 stofbrugere ad gangen under observation af en sygeplejerske eller en læge. Mange af de værdsætter, at det er kommet, fordi at man er fri for at skal sidde udenfor og sidde og fikse der, og det fungerer meget godt, synes jeg. Det er vigtigt, at stofbrugerne har et sted, hvor de kan sidde under rene forhold og tage deres stoffer i ro, så vi både kan forebygge overdoser og fejlfix og alle de komplikationer, som mange af stofbrugerne desværre får ved at sidde på gader og stræder med beskidte omgivelser. Os, der har stiftet det, er beboere herinde, og i 35 år har vi haft en konflikt mellem nogle af de mest udsatte og vores lokalområde. Og det er så øjensynligt, at man kan gøre noget på en anden måde, der skaber bedre forhold, nedsætter dødeligheden blandt stofbrugerne og skaber samtidig et Vesterbro uden efterladte kanyler.